3. Så kom der lyd igennem. Så har dommerne fået oprangeret dagens sidste stadigpointshold. Det er jo de 3-årige hopper. De er oprangeret i følgende rækkefølge. På fløjen kåret i RDH med 9 helhed har vi 728. Derefter følger kåret i RDH med 8 i helhed, 513, 512, 529, 515, 526, 527, 528. Derefter følger kåret i RDS 7,5 helhed, halve karakterer, 517 og 521. Og endelig har vi kåret i RDS 7 i helhed, 522 og 525. Jeg prøver lige igen. Det var den forkerte oprangseringsliste, jeg har fået læst efter. Jeg prøver lige, om jeg kan få tallene i rigtig rækkefølge nu. Kåret i RDH med 9 i helhed har vi stadigvæk 728. Kåret i RDH med 8 i helhed 513, 515, 512, 526, 528, 527 og 529. Kåret i RDS med 7,5, 517, 521 og kåret i RDS med 7, 522 og 525. Så skulle tallene være de rigtige. Fløjhoppen, som vi har fået stillet op foran os, det er 528. Liva Enshøj efter Espoir med Vildes Byggelejt til morfar. Ejet af Jeanette Christensen i Aalborg og opdrettet af Claus Skov i Nørager. Det er jo en fantastisk hoppe, vi har set under rytter her. Højstillet og vellinjeret er hun med en dejlig ædelhedsgrad og en god åbenhed i kropspartierne. Hun former sig utrolig flot under rytter og har en særdeles smidig overlinje. Det er sådan en hoppe, der går med stor udstråling. Det er sådan en rigtig blikfangshest. Hun er særdeles rummelig og elastisk gående med stor albuefrihed og bæring. Der er en rigtig dejlig op ad bakke tendens, specielt med en helt fremragende travbevægelse, hvor hun kommer godt op af jorden. Hoppen er også meget ridelighed og hurtig kapacitet, og hun er selvfølgelig inviteret med til en eliteskole, og vi skal også se hende igen om et kort øjeblik, hvor hun skal konkurrere om at blive dagens bedste treårshoppe. Så stort tillykke her til 528. Hvis du trækker lidt frem, så 513 er oprangeret som